Egentlig så tænker jeg, at den første gang, hvor jeg havde en mand, der skulle med ud og cykle, han kan ikke selv sådan ligesom give udtryk for det, men da han så kom hjem, så var han ligesom sat ord på, at han var simpelthen nede og se skoven. Han kom ned på en sti i området, hvor jeg tænker, hold da op, en halvanden kilometer væk fra hvor vi bor, hvad det havde givet ham af sanseindtryk i forhold til, at han kom i skoven. Vi oplever, eller jeg oplever, at beboerne de nyder at komme ud til nogle aktiviteter. Det giver lige sådan en afbræk i hverdagen, som en gang imellem godt kan føles, tænker jeg, og det jeg kan høre, monotont. Så det med at komme ud og få nogle andre oplevelser, andre stimuli, det er noget, de nyder godt af. Altså, jeg har haft nogle beboere inde på mit kontor, som siger, at det har været en fantastisk tur, en fantastisk oplevelse at komme ud og få den her cykeltur her. Så de har haft stor glæde af det. Så de kommer og fortæller det selv. Og jeg kan også høre medarbejderne tale om, at de kan høre, at beboerne de, nyder den her tur her på cyklen. Jamen, jeg tænker, at det er utrolig vigtigt med, at man for det første tager den her aktivitet alvorligt. Og der er en opgave i at have sådan en aktivitet her, som at komme ud og cykle. Det er blandt andet at forberede beboerne på, at de skal ud på den her cykeltur, så beboerne har noget at glæde sig til. Vind i håret, en god oplevelse og frisk luft, så spring ud i det. Medarbejderens rolle fylder jo rigtig meget, fordi den enkelte medarbejder og kontaktperson kender jo også til borgers livshistorie og ved, hvad er det, som de egentlig holder af. Og måske kan det være, at de har boet lige om hjørnet, som kan være 2-3 kilometer væk. Så de der små historier fra livshistorien kan måske bygges ind i sådan en lille tur, på sådan en cykeltur på en halv time. Så det betyder meget, at kontaktpersonerne er med til at motivere til, at deres borgere kan få sådan en tur. Det skal organiseres. Altså, man kan sige, jo mere tydeligt vi bliver til at have nogle faste tider på, hvornår cykelturene tilbydes, og jo flere historier vi får i forhold til, hvad borgerne har oplevet, jo nemmere bliver det. Men det kræver noget at få det organiseret. Jamen, jeg vil sige, hop ud i det og være frisk på, at det her det er noget helt anderledes, fordi borgeren jo netop kan være med, selvom man har så få ressourcer, at man egentlig bare kan sidde ned og nyde.